Ellers så er der jo i hvert fald sådan, kan man sige, måske den største myte, som jeg jo ville sætte en stor ære i at få lov at sige her, det er jo det her med, hvor langt må knæene komme frem. Ikke? At mange har sådan en imaginær barriere om, at knæene ikke må komme længere frem end tæerne, men det må de altså gerne. Det er ikke, fordi de skal det, men de må gerne. Ja, lige præcis.